Na Lukas, hvorfor var det, du ville have det her job egentlig? Det er nok på grund af, at jeg gider altså ikke høre om den historie om dengang, du en brudt. Jamen, det var heller ikke det, jeg ville sige. Jeg ville bare sige, at det er fordi, at... Ja, det lyder sjovt. Ja, det er sjovt. Vil du have et bolsje? Nej tak, jeg er ikke lige i humør til et bolsje lige nu. Men altså, det er simpelthen fordi, at jeg godt vil have, altså, jeg vil godt vise, hvad jeg har til det her job her. Jeg vil gerne gøre børn glade og sådan noget. Jeg vil så gerne gøre børnene glade. Jeg vil så gerne... Hører du egentlig efter? Men hvad? Jo, selvfølgelig. Jeg hører efter. Ja. Jeg tænker bare, det job som tandfæ, det passer ikke særlig godt for dig. Så det synes jeg altså bare ikke. Jamen, jeg vil så gerne have det job som tandfæ. Du har et job som... Ja, Halloween-skræmmer eller... Hvad er det for noget dumt bras, du? Og det... Du arbejder for. Nu drikker jeg mig fuld. Du ved godt, det er vand med brus i, ikke? Så du kan ikke drikke dig fuld. Desværre. Det kommer ikke til at blive så det godt. Og Halloween-skrammeren passer også godt til mig. Det passer virkelig godt af mit udseende. Jeg tror sikkert ikke engang, du er. Jeg tror ikke engang, det er dit eget ansigt. Nu skal du forklæde din fede idiot. Lad være! Og så af med den trøje, man skal. Nej. Nu beviser det, hvorfor det udseende du er. Har. Det er ikke, hvad det ser ud til. Du får aldrig det her job her. Du kan lige så godt gå. Ja, gå. Fint. Det har jeg også hele tiden ville. Bitch. Tusind tak fordi du så den her video. Du må meget gerne like og subscribe og se mine videoer. Det vil jeg blive meget glad for. Og see you later, alligators.